Det er lige 1. januar, skat. 2021. Har du sovet godt? Har du sovet godt? Yo, velkommen tilbage til min YouTube-kanal. Til de af jer, som først er logget på min kanal lige nu, så er mit navn Kenny Weir, og jeg er freelance-fotograf, og så laver jeg noget YouTube for sjov ved siden af. Grunden til, at jeg filmer herinde i vores stue lige nu, det er fordi, at jeg er i gang med at lave den der vlog, som I er i gang med at se, imens Alona og Nova er gået i seng. Og det er så også derfor, at jeg visker. Men jeg tænker, at jeg lige vil lave en intro til den her vlog her. Bare lige for at fortælle, hvordan det har været her mellem jul og nytår. Selvfølgelig grundet corona, så har vi desværre ikke kunne være så mange. Og hvis jeg kan se min julevlog, så kan I jo selvfølgelig tune et afsnit tilbage. Alt det, der kommer i den her vlog, det er, hvad der har været faktisk mellem jul og nytår. Fordi som hvis I har set den sidste vlog, så var vi selvfølgelig i Næstved hos Alonas forældre. Derefter kørte vi til Sønderborg, der hvor min familie bor. Jeg boede for det meste hos min søster, og det var egentlig meget stille og roligt, og det var egentlig bare chill. Jeg havde bare brug for lige at kunne slappe helt af, men som altid, når man ligesom ikke er hjemme hos sig selv, så kan man aldrig helt slappe af. Det var sindssygt hyggeligt, min søster lige fået en hund. Men det var også bare 3,5 timers lang køretur fra Næstved til Sønderborg. Så det var lidt heftigt, men vi klarede den, og vi hyggede os, og det var sindssygt dejligt at se min familie igen. Plus vi også så min far. Hvis nogen af jer har fulgt med, før jeg lavede YouTube, så ved I også, hvordan mit forhold til min far er. Men vi besøgte ham på hans plejehjem, og der fortæller jeg lidt, meget lidt, om vores forhold, og det er faktisk et meget privat emne, men jeg er sikker på, at der også er nogle af jer derude, der relaterer til det, i forhold til, hvordan det foregår hjemme hos jer, eller mellem jeres forældre. Det er et meget, hvad kan man sige, et følsomt emne, som jeg har lige valgt at tage op. Kommer nok også til at lave en video på det på et senere tidspunkt. Det ser vi lige på. Der er en masse ting, der skal nås. Altså, jeg har ikke rigtig filmet noget specielt. Jeg har bare filmet en masse små bidder af nogle forskellige ting. Og det der med også at være en del af familien, og hele tiden med kamera, hele tiden konstant og filme sådan nogle ting, dem, så vil man også gerne være til stede. Plus Nova er lille, og hun gennemgår en masse ting lige nu. I dag er hun faktisk for et par dage siden fyldt 6 måneder. Så hun er et halvt år gammel. Der er sket nogle små ting med hende. For det første skal hun ikke sove i den der slynge mere. Så den bruger vi ikke mere. Hun gider det ikke. Hun ruller sig rundt i og skriger og råber, indtil man tager hende op. Og så gider hun kun sove på Alona om dagen. Så det er rigtig hårdt for Alona. Kæmpe respekt til hende. Men om aftenen, der sover hun forholdsvis rimelig godt. Falder hurtigt i søvn. Så det problem døjer vi ikke så meget med mere. Men efter Sønderborg, så tog vi altså til hende. Har jeg også lavet en vlog på, hvor vi fejrede nytår sammen med to andre par. Plus en veninde. Det var sindssygt hyggeligt. Det var mega, mega afslappende. Så afslappende, at Alona faldt i... hun blev simpelthen nødt til at gå i seng omkring... Jeg tror, det måske var kl. 9 eller 10. Jeg kan ikke helt huske det. Så hun sov altså bare over midnat og oplevede slet ikke, at vi hoppede ind i 2021. Men jeg håber alligevel, at det er lidt hyggeligt for jer at se, selvom at der ikke er noget sådan helt konkret i min vlog. Det er bare en masse små bidder fra mellem den, hvad må det have været, den 27. til den 1. januar. Plus, vi skal også have fundet nogle venner, men det gør jeg altså først i den næste vlog. Inden vi går i gang med det, så husk, at hvis I kan lide det, jeg laver, at subscribe til kanalen, giv mig en thumbs up, smid en kommentar i kommentarfeltet, og slå på den klokke der, så misser I aldrig en video. Og så ses vi i den næste. Totally excited. Og Matthew, hun bare sådan. Er der Han er så sød. Det er sød. Så er kusine Emily sød? Nej. Ja, hun er sød. Og kom. Kusine Emily. Dejlig, hva'? Du er bange. Og så sidder mor derovre. Ja, totalt mormor. Jeg sidder bare og strikker. På 4 dage i streg. Ja. Min søster har jo fået en bommelshund, tror jeg det er, som hedder Maggie. Hvor gammel er hun? Snart 3 måneder. Snart 3 måneder. Du skal stadig gå en oplæring i at være en god hund. Og det er første gang, Nova møder en hund, sådan rigtig i hvert fald. Prøv at se. Så det er godt, at møde sådan en, der ikke fælder og allergifri. Og... ja. Og nogle shoutouts. Ej, Kenneth, det skal du også ikke tage med. Det tager jeg med. Nej. Skal der gamer? Ikke så meget. Er det de venner herinde, eller hvad? Har jeg som gamer briller på, eller hvad fanden sker der? Ja, jeg har briller på, når jeg spiller. Er det de nye? Hva? I ligner hinanden i to. Ligner mig, der ligner hinanden. Ja, ikke også godt. Ej, han slukket. Han blev flov. Dan vil da altid gerne ville være med. Vi er lidt drooly og mos-agtig baby her. Ja. Og alt muligt rodet. Der er rigtig rodet allerede. Så meget rodet. Vi er overtaget. Men det er også fordi, vi har stået så mange uger. Hvad kan man gøre?
lidt. Godt. Hej, Mark. Er du hurtig? Ja, tager mig den for. Jo. Hej, Mark. Ja. Okay, vi er lige ude at besøge min far, som I ser her. Ham har jeg faktisk ikke snakket så meget om, og der har også været en god grund til. Han lider af alkoholisk demens, men det kommer vi lidt mere ind på et andet tidspunkt, hvis I føler for det. Min søster og jeg har haft et kompliceret forhold til min far. Vi har da ikke været en del af vores liv, som rigtigt. Så ja, det tænker jeg faktisk, at måske godt kan være vigtigt at snakke om, i forhold til, at det er et emne, man ikke rigtig snakker så meget om, i forhold til, fordi han har været alkoholiker og sådan nogle ting. Og min mor og min far blev skilt, da vi var rigtig små. Så hej. Så I må skrive ned i kommentarfeltet, hvis I godt kunne tænke jer at høre lidt mere om mit forhold med min far. Vores forhold med min far. Hvordan har du det? Har du det godt? Ja. og vi har mundbind på, fordi vi må kun gå ind fra deres værelsesindgang på grund af corona og sådan noget. Det ved jeg jo godt. Men jeg bruger lige noget tid med min far, så kan vi jo snakke om det på et andet tidspunkt. Ja, super. Jeg synes, det er så sjovt. Du vil gerne ind. Hva? Kan du godt lide hunden nu, hva'? Ja, den er så sød. Altså, er det ikke lidt tydeligt, at en baby sådan overhovedet lægger mærke til et dyr? Det ved jeg faktisk slet ikke. Jeg synes, at hunde, eller hvad hedder det, dyr og baby, de har altid et eller andet. En lille connection. Ja. Den er så sød. 2 måneder yngre end dig, skal jeg da. Ja. Yeah. Hey, hey. Det virker ikke. Jeg virker ikke. Spil. Jeg kan ikke komme på nettet i det her. Hus, mand. Jeg kan ikke vinde de der 50.000. Jeg kan ikke komme ind på den turnering, mand. Du må skynde dig hen til Lars, så. Nej, jeg kan ikke sidde hos Lars. Hey. Godt, Kenneth. Og det synes jeg er godt. Lige meget om så igen, så er det hendes mor, der tænker. Skal jeg tage billede med dig der, så hun får sådan en rigtig morgen? Jo. Jo. Pus flaschen. Ja. Jeg har jo sagt tillykke til hende. Jeg var den første. Jeg var den første, vil jeg lige sige. Ja, hun hang ud med os. Nå, til kl. 12. Nå. Ja. Så, jeg skal lige derfor. Det er også færdigt. Kan vi tænde herude? I dag er det Saras fødselsdag. Hurra, hurra, hurra. Hun sikrer sig en gave for som hun har ønsket sig. Og med dejlig chokolade og kager til. Nu må du komme op. Jo. Så du kan høre mit væk. Hej. Mấy chú đang mặt, mấy chú đang mặt. Nó thích ca nhạc. Ây da. Hvad siger du? Jo, fortæl os lige, hvad der sker. Vi er lige kommet til hende. Okay. Eller vi er kommet til hende i går, bro. Tjek det her bord. Sara fødselsdag. Det er fødselsdagsbord. Der er fylder hun? Hvad fylder hun? 30. 30. Ja, happy birthday. Hvad der skal ske her i hende? Vi skal fejre, kommer på besøg. Vi kommer, ja, Kenneth og Lona kommer på besøg. Og vi Nova. Skal fejre, og Nova selvfølgelig. Og Sonja. Og Frederikke. Og vi skal fejre nytårsdag. Det bliver helt chill. Og jeg ved godt, jeg har ikke filmet en skid her mellem jul og nytår. Men det har vi simpelthen ikke haft tid til. Og der har været så meget familie. Og vi er alle sammen en smule trætte. Eller i hvert fald Lona og jeg. Træt af 2020. Træt af 2020. Vi er klar til 2021. Selvfølgelig er vi også glade for 2020, fordi vi har hende her, den lille her. Det er jo på en måde den bedste, værste år, vi nogensinde har haft. Det skal jo... Jeg skal... Wow. Okay. Efter. Skat, fortæl lige, hvad vi skal. Fred og jeg, vi skal ned og kigge på alle de andre vinterbed. Der var hun! Hey! Ja, så er vi næsten nede ved vandet.
Jeg glæder mig ikke sygt meget, vil jeg lige sige. Men den her gang kan det mindst ikke lave maveplasker. Det er rigtigt. Der skal man bare... du tripper. Hvad mindre jeg tripper? Man skal bare løbe ned til vandkanten, og så lægge sig ned og rulle sig rundt i vandet. Fordi at vandet herude er, i hende er rimelig farligt, og der kan ske nogle slemme uheld, og det strømmen er stærk og sådan nogle ting. Så man skal bare ned til kanten, og så skal man bare lige lægge sig ned, og så rulle rundt og så op igen. Det er i hvert fald min plan. Det kan være, du lige skal se, hvad tanden der. Ja, jeg tror bare, man skal bare gøre det. Man skal ikke spille noget tid, man skal bare ned. Og her har vi Sonja. Og mor og Frede. Billy er også, ja. Hej. Den ene bamse og den anden bamse. Kan du så? Kæmper hun engang mere. Jeg er så træt ud. Du vågner den lidt. Der er kamera. Ja. Kan du se det selv? Året 2020 bragte os. Det er første gang, du ser grønlandsk. Det kan jeg godt forstå. Men vi er alle nødt til at holde ud. Og så er der at mødes med grønlænderne, både i Nuuk og mange andre steder. Ja. Er du klar? Jeg har lige været. Det er også fint for mig. Det kan da ikke være fjernet. Det er 20 over. Luna gik i seng for 2 timer siden. Vi ses 2020. Og hej 2021.